Første trick. Tæt fyr en dress. Han leger med sine nødser. Nej, det er ikke helt på en. Wow, sejt. Slut. Ja, han er glad. Slut for Andreas Asjek. Og jeg vil få den kugle til at... Ja. Okay. Film nu her. Tæt sygt. Jeg lægger kuglen Jeg er faktisk araber. midt mellem alle de her spytklatter. Der. Og skal jeg skyde den hele vejen der. Jeg står og skyder. Der og der. Tilbage. Og der. Okay. Alright. Altså. Jeg sigter meget godt. Og... Fyr. Okay. Hvad fuck sker der? Nej, hvis nu rammer i. Hvis nu rammer i. Ja, Pik. Hashtag, og jeg er billiardmester. Film her. Jeg har lagt billiardbolden mellem alle de der 3 spydklatter. Så sig. Jeg skal skyde den ned. Okay, nu lægger det ikke. Ind i banden der. Ind i banden igen. Tilbage her på banden. Og se om jeg kan ramme en af de spydklatter. Okay. Okay? Ja. Klar? Okay, du tester. Jeg sigter godt. Rammer ikke skid. Skål. Perfekt. Næsten. Det var lidt nu. Jeg hedder Asjek. Jeg skal få den her kugle, som ligger her mellem alle de her 3 spydklatter, til at flyve ned der. Banden. Den anden bande. Her tilbage. Her tilbage. Og så vil jeg ramme en af dem her, eller tæt på. Okay? Alright. Så nu. Super godt. Rammer ikke skidt. Han er professionel. Godt. Hov. Han ramte ikke lige. Hov. Sådan. Så, piksovs. Yes. Det fungerer! Aller sidste gang, okay? Så. Jeg hedder Asjek, og jeg er billiardmester. Du hedder Asjek. Slet den. Action. Jeg hedder Asjek, og jeg er billiardmester. Og den her bold her, som ligger i den tre her, den skal jeg skyde ned der, banden tilbage her, tilbage her, og så se om jeg kan ramme tæt på det her. Ja. Og når jeg siger tæt, så mener jeg det fanden med. Ja. Okay? Han er meget dygtig. Wow. Wow. Wecha. Lige, det her. Kom her, Phil. Kom her. Kom her. Så tæt. Jeg ramte den der en spytklat. Åh. Han ramte den der en spytklat. Se, de er lige her. Jeg hedder Asjek, og her har vi 4 kugler. Jeg skal bruge 4 slag til at skyde dem i hver sit hul. Ja. Men der kommer forhindringer. Jeg må ikke ramme disse 2 kejler. Okay? Husk på, jeg har kun 4 slag. Første skud. Skal se så. Har fundet sit skud. Jo! Anden skud. Det må ikke være i den samme, for så får han minus. Han tager den her. Tredje skud. Det er meget svært det her. Er ikke rigtig nogen. Han satte sig. Ja! 4 skud. Skal jeg være der? Det er meget god.